Hej og velkommen her på ProDivers News. I dag er vi på metalværkstedet, hvor vi skal snakke med sådan to dejlige drenge her. Og det glæder vi os rigtig meget til. Og hej. Dag. Kan du svare mig på nogle spørgsmål? Ja da. Hvordan arbejder I med sikkerheden herude? Vi går meget op i sikkerheden. Udsugning, svejseskærm, det hele, for at der ikke er nogen, der kommer til skade. Så det er jo vigtigt. Ja. Hvad laver I ellers her på metalværkstedet, og hvorfor er du her? Jeg er her, fordi jeg gerne vil være landbrugsmekaniker. Og der er det lidt en del af hverdagen at skulle kunne arbejde med metal. Og vi går jo at svejse og reparere ting, og der kommer nogen, der gerne vil have lavet nogle stativer til nogle ting. Det laver vi jo så til dem. Så overordnet, I laver mest ting til andre og sådan noget? Ja, også til eget forbrug, har jeg nær sagt, til skolen selv. Også, men også, der kommer jo tit nogen og spørger, om ikke vi lige kan svejse det. Ja. Og sådan noget. Jeg har lavet et understel til et akvarium på et tidspunkt også, så sådan noget laver vi jo. Hvad var jeres seneste projekt? Det er sådan nogle pynteterninger. Nogle pynteterninger? Ja, sådan nogle små, ja, de er 3 cm på hver led. Og så er de jo af metal, der skal svejses og rundt og fræses ned og laves huller i, sådan det bliver til sådan nogle små, pæne glitterterninger. Jo. Hvordan er jeres sådan fællesskab her i metal? Vi har et rigtig godt fællesskab. Vi danser og driller og skubber og ja, hinanden hele tiden. Der er aldrig pause. Aldrig pause? Og lige når vi spiser er der. Men der er sådan ting til at sælge ud af huset og sådan noget, er det noget I laver? Ja, for eksempel de terninger der og det foder til akvarium og sådan noget. Så det laver vi meget der også. Også til private mennesker og sådan noget? Ja, det gør vi. Det er mest privat. Mest private? Ja, i hvert fald af hvad jeg ved. Jo. Og det var sådan kort af, hvad vi lige lavede her på metalværkstedet. Og ja, og jeg tror vist, de er i gang med at lave de terninger, der han stod og snakkede om, og det ser jo rigtig hyggeligt ud. Men tilbage til studiet.